Velkommen til anden del i serien Sikring af trådløst netværk. I første del fik vi installeret vores radiusserver, og vi fik lavet den grundlæggende konfiguration. Vi skal nu have konfigureret vores Accesspoint. Og problemet er lidt, i forbindelse med at lave den her video, at der findes jo mange forskellige webinterfaces til de forskellige access points, der nu findes på markedet. Men den grundlæggende konfiguration er ens i forbindelse med at få konfigureret vores access point til at godkende brugere via radius. Det første man skal sikre sig, det er, at ens access point understøtter radius. Og der vil jeg henvise til manualen eller forhandleren, hvis man endnu ikke har investeret i et access point. Men jeg skal nu have logget ind på mit access point, og det understøtter radius. Så jeg indtaster lige adgangskoden til Accesspointens webinterface, som jeg tilgår ved at indtaste IP-adressen på accesspointet, og trykker så på login. Og her skal jeg så ind under menupunktet Advanced og vælge Wireless. Og den konfiguration, jeg nu viser, gælder for alle access points, som man ønsker skal benytte radius. Der er to ting, vi skal ind og konfigurere. Vi skal ind på fanen radius, og vi skal ind på fanen 802.1x. Under fanen radius skal vi ind og have angivet IP-adressen på vores radius-server, det vil sige den server, som vi installerede og konfigurerede i første del af denne serie. Så jeg vælger Yes her til at aktivere Authentication-serveren, indtaster IP-adressen på serveren, altså på min radius-server, og det er i mit tilfælde 10.00.45. Vi kan så se et portnummer her, det vil sige den port skal vi have, hvis vi er bag en firewall, eller hvis der er en firewall imellem access point og radius-server med videre, så skal vi altså have åbnet for porten her. I feltet Shared Secret skal vi indtaste det Shared Secret, som vi også indtastede, da vi konfigurerede vores radius-server. Og det er en kode, man selv finder på, gør den lang og kompleks, brug for underlige tegn, mellemrum med videre, så vi er sikre på, at der ikke er nogen, der brute forcer vores access point og på den måde får adgang. Men jeg skal nu have indtastet Shared Secret, og nu skriver jeg bare lidt for sjov den meget komplekse kode. Og jeg har så mulighed for også i mit access point under radius og aktivere noget, der hedder Counting Server, så det aktiverer jeg også. Og igen indtaster jeg serverens IP-adresse, altså min radius-server, og vi kan se her benyttes port 1813. Og igen skal jeg lige have angivet Shared Secret, og det skal naturligvis være det samme, da det jo er den samme radius-server, vi tilgår i forbindelse med accounting. Og så skal vi have i mente, at nogle access points, der har man mulighed for at angive en sekundær authentication server. Og det er jo egentlig ret smart. Lad os forestille os, at vores brugere skal logge på det trådløse netværk, og den primære radius-server er nede. Så vil brugerne faktisk ikke kunne komme på det trådløse netværk. Nu er det selvfølgelig ikke hver dag, en radius-server den går ned eller ikke fungerer, men uheld kan være ude. Man kan så have konfigureret en sekundær radius-server, og den kan man i nogle access point indtaste IP-adressen på. Det vil sige, hvis den ene radius-server er nede, så benytter vores access point blot den anden radius-server til at verificere, at brugeren har adgang til det trådløse net. Så det kan man lige have i mente. Men nu har jeg altså angivet, at Authentication server skal være aktiv, og jeg har angivet IP-adressen på serveren. Og for mange vedkommende vil I nok ikke engang have mulighed for at udfylde felterne her. Men nogen vil. Igen, det er meget forskelligt fra access point til access point. Men jeg trykker på Apply, og jeg kan se, at konfigurationen er opdateret med succes. Og jeg skal nu hen på 802.1x fanen.
Og her skal jeg så under Wireless Port Control have valgt Authentication Required. Det vil sige, brugerne skal godkendes. Man kan ikke bare få adgang til det trådløse, eller til vores Accesspoint, og dermed det trådløse netværk. Og så under Authentication Databases står den pt. På Local User Database. Men det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker i stedet at benytte radius. Og kun radius. Under Dynamic Web Key Exchange vælger jeg 128 bit. Og det var simpelthen det hele. Nu har vi angivet, at brugerne skal godkendes, og godkendelsen sker via vores radius server. Jeg trykker på Apply, og det var det. Nu har vi fået konfigureret vores Access Point, så nu er det ikke længere muligt for vores brugere blot at få adgang til det trådløse netværk. De skal godkendes af vores radius server, som vi har defineret under fanen radius. Og det var alt for denne del. I tredje del vil jeg vise, hvordan vi konfigurerer en Windows XP Professional klient til at få adgang til det trådløse netværk via vores radius server. Tak for nu.